Hej og velkommen til denne lille video. Det er fordi, at Kevin og mig, også faktisk Kevin og mig, har lavet en gruppe, som det hedder Danske YouTubere. Vi regner med, at vi laver navnet op, men vi er ikke 100% sikre på, hvordan navnet skal være. Men lige nu hedder den Danske YouTuber, eller Store Danske YouTuber, tror jeg. Fuck det. Den gruppe, vi sagde på en tidspunkt, at man må kun komme ind, hvis man har 1000 subscribere. Nu er vi blevet enige om, at alle må komme ind på gruppen. Og det er fordi, at, så har vi måske en bedre samarbejde, og sådan, det er det, som vi gerne vil med gruppen, det er, at vi kan hjælpe YouTubere. Derfor bliver den en lille smule anderledes end andre grupper. På den måde, at hvis man lægger en opslag op, en video eller noget skrift eller noget, så skal vi acceptere dem. Altså, vi gennemgår simpelthen det hele med, hvad for nogle ting I lægger op, så man ikke spammer det fuldstændig. Hvis der er folk, som der lægger 8 videoer op på en uge, den samme person, jamen så sidder vi lige og kigger, og så snakker om det, og så kan vi måske sige, jamen det får han ikke lov til, fordi så spammer han siden for meget. Og så siger vi kun, at det er den ene video, som der kommer op. Og hvis videoen er så sindssygt dårlig kvalitet, som eksempel, at man tager en kamera, flop flop, og så bare optager en eller anden, og så, undskyld, min webcam går op fuldstændig amok. Men at man optager, og så lægger man det bare op. Der er der mange, som det gør, at man tager bare en almindelig kamera, og så optager man, fordi man ikke har de rigtige programmer til computeren, og det er jo rigtig, rigtig sundt for de folk, som gerne vil være YouTuber, men vi har noget kvalitet inde på vores gruppe. Men det betyder ikke, at vi er sure på personen, fordi så er det så meningen, at vi skriver til personen på deres YouTube-kanal og siger, vi prøver ikke din video op på vores gruppe, fordi den er simpelthen er for dårlig. Nu skal du så høre, hvordan du kan gøre det bedre, for at kunne få videoen. Lyden skal være bedre, eller drop kameraen, og så prøve at anskaffe fraps, en eller andet. Og så på den måde hjælpe YouTuber på den måde. Det er måske rigtig, rigtig tarvligt og sådan noget. Der er ikke så mange grupper, som der gør det på den måde. Derfor tænkte vi, jamen så lad os gøre det. Så bliver vi sådan nogle røvhuller-agtigt. Nå, skal I? Så er det kun jeres kvalitet, som der går ind. Og det der, det er en lortevideo, den vil vi ikke lægge ind. Nu sidder vi 5 mennesker med denne gruppe, og vi sidder alle sammen og snakker om, det har vi faktisk siddet og snakker om, hvordan kvaliteten skal være. Fordi mange af dem selv ikke har set så god kvalitet, men har stadig ret god kvalitet nok til at kunne lægge videoer op, men der er stadigvæk på minuser, og sådan, jeg siger ikke navn. Men på den måde sidder vi så og snakker sammen med nye regler osv., osv., så gruppen den kan vokse sig større, og at vi kan hjælpe flere YouTuber, og måske også de YouTuber, som der er på gruppen, som der ikke er administrator, bare personer, som måske også kan gå ind og hjælpe. Nu er der rigtig, rigtig mange folk også inde i gruppen, som jeg opdagede. Jeg ved ikke, om andre har den samme problem, fordi jeg bliver rigtig, rigtig træt, når den samme spørgsmål kommer op. Sådan, hvad for en redigeringsprogram bruger I? Den kan jo godt komme op 50 gange, fordi personer ikke gider bruge tid på at lige kigge ned på gruppen, og så se, hvor der skulle Morten Hansen eller andet, har skrevet den samme spørgsmål. Lad mig lige kigge på de kommentarer, som har været der. Det gider folk åbenbart ikke. Jamen, så laver de bare ny. Og det er pisseirriterende. Og det håber jeg på, at vi måske kan få rettet i denne her gruppe. Så det ikke bliver overspammet, og folk bliver trætte af det, og så skrider de alligevel. Det gør jeg tit og ofte, fordi når jeg går ind på en YouTube-gruppe og kigger, så er der simpelthen sådan noget lort, hvor de sætter nøgne killinger op, eller nøgne damer op, og almo, de bliver også fjernet, og, men det er bare det der med, at der er ikke nogen kontrol over, hvad man må lægge ind, og sådan noget. Folk gør det bare, og det er pisseirriterende. Så det er også noget, som gruppen måske kan måske gøre noget ved. Jeg aner det ikke, det er bare en forsøg, det er, og så må vi se, hvordan det går. Og lige pt. Kan alle komme ind. Alle mennesker kan komme ind, selv dem, som laver skide dårlige videoer, dem, som bruger bare en kamera og optager ind i skærmen. De kan også komme ind, fordi så kan de måske sidde og se, når det er sådan, man skal gøre, det er sådan programmer, jeg skal anskaffe mig for at blive en god YouTuber. Og det håber jeg virkelig, virkelig meget på, at det kan lade sig gøre.
Så jeg ved faktisk ikke, hvad jeg ellers skal sige. Alle må komme ind. Ansøg, vi skal nok få jer ind og sådan noget. Læg videoer op, som I vil, eller næsten. Der er nogle regler selvfølgelig, som I skal se, fordi hvis folk ikke overholder reglerne 100%, jamen så bliver man smidt ud. Måske sidder man og siger, undskyld, det vidste jeg ikke, undskyld, jeg læs reglerne. Selvfølgelig kan man godt lave en fejl. Det gør alle mennesker. Alle mennesker laver fejl. Men hvis man bare laver fejl, bare for at lave fejl, for at provokere, jamen så bliver man smidt ud. Det skal vi nok sidde og kigge på. Fordi vi sidder og snakker sammen rimelig ofte på Skype. Alle sammen. Så det har vi sådan nogenlunde styr på. Så ja, jeg tror ikke, der var mere at sige. Kom ind i gruppen, så vi kan hygge og sådan noget. Det lyder måske rigtig, rigtig hårdt, alle de ting, som jeg sagde. At det ikke lyder, som om vi kommer til at hygge os på de der. Det kommer der ikke ind på kanalen, eller på gruppen. Alle de der hygge noget. Det tror jeg nok, vi får, fordi vi skal nok sidde og få alle de sjove ting ind. Så roligt. Ingen panik. Så må I have en rigtig, rigtig god dag. Se sådan.